Okay, velkommen til en ny episode her. Det her er episode 10, og vi kigger lige her hurtigt, om vi har noget. Det tror jeg ikke, vi har. Så kan vi nemlig få lagt... nej, det fik jeg lagt i sidst. Vi kan lige gå og få sovet her, og så kan vi lige gå ud og tjekke ud, hvordan det ser ud med de forskellige ting. Fordi vi skal have breedet nogle flere dyr, altså parret dem, og vi skal lige have enchanted. Kan I se her, vi er level 50. Nej, level 60, undskyld. Det er lige mig, der kluder lidt i det her. Men vi kan lige gå ud og kigge her, fordi jeg ved ikke, om jeg gjorde det sidst, men jeg har i hvert fald plantet nogle flere meloner her. Og jeg har sat nogle halvsten over her, så de ikke bliver trampet ned, og så har jeg udvidet det her over lidt. Jeg har også lige høstet det, som I kan se. Så har jeg nogle flere stykker wheat, så vi kan breed vores dyr. Et stort skud skelet der. Han ser altså også ret godt ud. Det var tæt på at komme til at dræbe en af køerne, mand. Det gider vi ikke til. Par. Prøv at se vores høns, mand. Par og par. Sådan. En babyhøn. Vi kan lige få... Nej, vi går bare herover og får noget mere ud af det her. 1, 2, 3, 4. Så planter vi lige de her seeds. Og så har vi noget mere plads til det der æg. Så vi også skal få kastet det. Boom. Skal det ikke så meget. Men... Der er et herovre. Jeg ved faktisk ikke, hvordan det går hurtigt. Det går ikke særlig hurtigt. Det går ikke særlig hurtigt. Det går okay, men jeg tror ikke, det er det. Jeg tror, det er den her pickaxe. Men det er også fordi, der er efficiency på. Jeg har også brugt den en lille smule, til det I kan se, jeg går ned til lige om lidt. For lige at se, hvad jeg har lavet. Ja, men jeg tror faktisk, det var det, jeg vil vise jer heroppe. Vi skal have enchantet den pickaxe, vi lagde her sidst. Lagt nogle af de bones der. Håber lidt på en unbreaking eller en fortune. Men vi tager bare en level 47 igen, og så er jeg tilbage lige om lidt, når jeg har fundet den. Okay, så er jeg tilbage her med en level 47, og vi fik fortune og efficiency unbreaking. Det er den bedste pickaxe lige at få. PT, den her skal jeg selvfølgelig bruge til noget. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad jeg skal bruge den til. Tænker mig lidt om her. Jeg tror, vi går ned og mine med den. Men fuck, den er god, mand. Ej, det var sgu godt at starte ud med det der. Vi skal have nogle flere af de her blocks med ned. Dernede, der har jeg arbejdet lidt siden sidst. I kan godt se, der er sket noget hernede. Håber, I kan se. vejen drejer den der vej, og så går ned nu. Men jeg skal lige have nogle blocks med her, så vi kan lave det sidste færdigt. Og så skal vi have sat noget lyd til, fordi det... Der var lidt lag der. Fordi det lyder ikke så godt, når der ikke er... Når der ikke er lyd på. Så går vi lige hen og finder nogle flere af de der blocks. Kan vi høre vores dejlige køer derude. Vi skal selvfølgelig have sat nogle blocks hernede, som jeg siger. Prøv lige at... Kan vi gøre sådan her? Ja, det kan vi godt. Jeg prøver lige at spare på mine blocks her. Jeg ved ikke hvorfor, men det er bare for sjov, at jeg prøver at gøre det. Så prøver vi at sætte der. Sådan. Det var ikke der, den skulle sidde. Den skal sidde der. Og der. Så skal vi have noget her.
Og igen skal jeg have nogle blocks derop. Og nogle blocks her. Prøv lige at fylde det der væk. Og hvis vi ned her. Sæt nogle blocks der. Sæt det sidste trin. Og så er vi sådan set færdige med den her trappe. Jeg ved ikke lige hvorfor jeg stillede de her trappetrin ned under den her, men det synes jeg selv ser okay ud det her. Og jeg har fået lavet lidt om her, som I kan se. Det ser stadig ens ud heroppe, men hvis vi kigger hernede, så er der hul igennem. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg gør med det her, om jeg skal blokke hele det der af. Skal jeg bare lukke det af? Kan I ikke lige skrive ned i kommentarerne, om jeg bare skal lukke det af, fordi om jeg skal herom? Nej, det skal jeg nok ikke. Så kan jeg... hvor er det her, det går op? Det går op der. Så kan vi lige så godt gøre sådan her. Okay, nej, I behøver ikke svare noget i kommentarerne, om jeg skal... lukke af, for det gør jeg nu. Der, der. Sådan. Det var det der. Sådan. Så fik vi åbnet op herop, og så kan vi sådan set godt lukke af hernede. Og hvordan gør vi det? Det gør vi sådan der. Og sådan der. Og så lukker vi ellers bare her. Jeg tror faktisk godt, vi kan... Go ahead, go ahead. Sådan. Det ser nogenlunde ud, det der. Nu vil jeg bare lige vide, om jeg kan grave her. Kan jeg det? Nej. Hvad er det for en, der løber den? Det er den der. Nej, der kan jeg ikke komme til at grave. Så må vi jo bare lade det være, som det er nu. Lige sætte nogle blocks her. Sådan der. Og... sådan der. Så ser det ens ud på begge sider. Jeg kunne også godt lukke det af herovre hele vejen hen, men det vil sgu se dumt ud, hvis jeg gør det, så... nu skal jeg lige... sådan. Lige level 13. 13, 13, 13. Skal vi lade den her bredere? Det gør vi lige. Sådan. Vi skal udforske lidt i dag, så vi skal lige tilbage op. Hvad kan vi smide ud i stedet for den der? Det kan vi da. Vi skal spise lidt her. Sådan. Og så skal vi skal op og kigge lidt rundt omkring, fordi det har vi sådan set ikke gjort så meget. Nu er det jo episode 10, så det er lidt sent, jeg måske går rundt og kigger, men jeg har bare været så opsat på den der spider spawner dernede, og noget med noget enchanting table og sådan noget. Det har været virkelig et must have for mig. Altså, at kunne få hurtige levels, det er bare det bedste. Så vi prøver lige at lægge os til at sove her igen, og nu kan I godt høre den der portal. Den er lidt irriterende, den skal være så tæt på, men jeg vil heller ikke have den for langt væk. Jeg vil gerne udforske nether rimelig godt og få noget ud af det den her gang. Ja, det var ikke så klogt, det der. Prøv lige at gøre sådan der. Vi tømmer halvdelen af den der ud, og så kan vi det skal ikke lige, hvad vi gør her, fordi vi har lidt mange ting hernede. Så gør vi det sådan her. Sådan. Så kan vi godt fylde nogle flere ting herop. Vi skal selvfølgelig også have nogle blocks på os. Så gør vi sådan der. Og de her redstone ting, dem kan vi godt pakke væk igen.
Det er ikke så så klogt at løbe rundt med det. Så hvad kan vi ellers pakke væk? Det der. Og det der redstone kan vi også godt pakke væk. Nu når vi er her, så kan vi få... Nej, det gider jeg ikke til nu. Jo, det gør vi. Så må vi finde noget mere diamant. Så har vi en undskyldning for det. Vi skal have lavet et diamantsværd. Det er det næste, vi skal enchante alligevel, så... det er ikke sådan, at man bygger et diamantsværd. Eller crafter et diamantsværd. Det er sådan der. Det lægger vi herop. Der var det. Har vi noget træ på os? Det har vi. Så får vi lige lavet en jukebox. Hvor skal vi have den? Skal vi have den heroppe? Eller skal vi have den hernede? Ja, skal vi ikke gøre det? Så sætter vi den... Vi kan sætte den her. Så skal vi bare have en på den anden side også. Det kan vi ikke. Nej. Eller jo, kan vi det? Jeg skal jo lige have en disk at putte i, før jeg overhovedet kan svare på, om man kan det. Hvad hører vi? Hvad hører vi? Hvad hører vi? Hvad hører vi? Vi tager bare den her 13. Den her kat, den mener jeg er hæslig at høre på. Jo, det kan vi godt. Det tror jeg også, den der er, men det er sådan noget andet. Nå, vi sådan. Den er lidt hurtig, den her pickaxe. Ej, hvor er den irriterende at høre på. Det var det helt vildt. Hvorfor får vi altid sådan nogle dårlige nogen? Sidste gang fik vi slet ikke prøvet dem, men det er sådan noget andet. Den er god. Går vi lige her. Okay. Måske lidt lidt for meget, jeg går rundt og synger med os. Eller nynner med. Synger jeg ikke så meget. Så løber vi. Dårlig start. Pff, ikke mere, gamle kører. Fjern dig. Nå, vi gider ikke til at tage det nu. Der er vores portal. Og I kan se her, det er jo toppen af eller den her ting. Man ser det ikke så meget, når man tænker over, eller hvis man ikke tænker over det. Jo, på grund af den her skarp kant, der er her. Det er også det eneste her. Og den her trappe, jeg har lavet. Ej, det er så hyggeligt med den musik. Nu kommer vi bare lidt langt væk fra den, så nu kan vi køre det længere. Vi dræber lige de her køer. Vi skal have fundet en hel masse mad. De her køer. Så, herover der is. Jeg kan bare løbe hurtigt. Det er helt vildt. Ej, jeg elsker is. Der er næsten ingenting, der er bedre end is. Også i virkeligheden, der er is også godt. Var det en spider, jeg kunne høre der? Det tror jeg nok, det var. Prøv lige at gå lidt rundt her. Den her snowbiome, den er lidt lang, men den går også lidt underligt. Prøv lige at komme herover, og så dræbe den der. For den her. Og der er en ko mere her. Og der er nogle ulve. Vi har sgu ramt okay efter de der ulve. Fordi prøv at se, vi har en del ulve her i nærheden. Vi har bare ikke så meget bone. Så skal vi nok lige have have fundet. Eller vi skal nok have nakket nogle skeletter først. Sådan. Hey, shorty. Vores dejlige enchantede sværd. Og snart vil jeg løbe ud. Prøv lige at gå herover.
se, hvad der er her. Der er måske nogle af jer, der sidder og tænker lidt, hvorfor laver du ikke et kort? En af de ting, som jeg synes ikke rigtig er noget godt ved Minecraft, det er nok kortet. Jeg kan ikke bruge det til så meget. Altså, når jeg først jeg har gået rundt et par gange, så kan jeg godt selv finde rundt. Jeg gider ikke have et kort i min inventory til at fylde op. Det synes jeg er lidt spild, for at være helt ærlig. Så det gør jeg ikke. Jeg laver ikke et kort. Har vi en cave her? Det tror jeg nok, vi har. Ja. Det ser godt ud. Jeg synes, jeg kan høre et skelet. Det tror jeg også, jeg gør. Det er den rigtige vej. Ej, nu må jeg godt sætte lidt lys, det synes jeg. Det er lidt unfair for jer, hvis I ikke kan se noget, så... Så er lige for at få sat her. Få lidt diverse ting med her. Hvad kan vi smide væk? Det er vi nødt til at tænke over her. De to seeds der. De er ikke så meget værd. Jeg ved ikke, hvor meget vi går ud af den her cave, men... Det er så en skelet, der skyder mig. Undskyld igen, fordi jeg ikke sætter lys. Han var der. Og to. Hvad kan vi smide væk nu? Hvad er de arrows der? Så meget værdi har de sgu nok heller ikke. Okay, vi har sgu ikke særlig meget inventory plads, så vi bliver nok nødt til at forlade det her cave system ting. Jeg skriver lige koordinaterne ned her lige om lidt, så vi ved hvor det er. Så vi ikke mister det. Jeg tror faktisk lige at gøre det nu. Så jeg er tilbage lige om 2 sekunder, når jeg får skrevet ned. Sådan, så er det skrevet ned. Og så kan vi komme videre her. Nu var jeg så dum at ikke tænke over hvilken vej jeg kom fra. Så det kan jeg sgu ikke helt huske nu. Kunne vi ikke se at vi ikke kunne finde tilbage? Ej, det må være herovre et eller andet sted. Tror jeg. Ellers så går jeg sgu bare tilbage og ser hvor så går jeg tilbage i min klip lige og ser hvor jeg var med koordinater og sådan noget. Det kan man sgu altid gøre. Det ser ud til at være herovre, tror jeg. Et eller andet sted. Håber ellers lidt der. Jo, det her. Nå, men jeg tror det var nok udforskning lige for i dag, fordi jeg har det nemt ved at fare vildt, hvis jeg gør det hele på et tidspunkt og sådan noget, så tænker jeg ikke rigtig over, hvor jeg går hen og sådan noget. Det vil jeg helst ikke nu. Jeg kan jo se, at solen er ved at gå ned derovre, så det var et meget perfekt tidspunkt, vi gik tilbage her. Vi har nogle flere bones der. Så kan vi lige... hvorfor ligger jeg dem ikke bare ind? Ja. Og vi kan lave nogle flere arrows. Nogle flere pile, undskyld. Det har vi der. Sådan. Og jeg ved sgu ikke rigtig, hvad vi skal til at lave nu. Vi kan lægge de her ting i furnace, og så kan vi lige gå ned og kigge, om jeg har noget hernede. Har jeg ikke rigtig lagt det der ind endnu? Nej, det havde jeg så ikke. Undskyld, jeg ikke shift-klikker tingene ind, men jeg tænker ikke så meget over det. Vi skulle lige sætte den her på igen. Den er så hyggelig at høre på. Du.
at smide det ind. Og så... Nu skal vi ikke lige høre, hvad vi gør her. Men nu ved jeg godt, hvad jeg skal til at gøre. Jeg skal sætte noget ordentligt lys. Og så ser vi... 1, 2, 3, 4... 5, 6... Er det ikke der? Så kan vi godt glemme alt det lorte lys her. Ja, det er hyggeligt det der. Vi skal sætte noget af det der. Og nej, vi sætter et lys der. Lige der. Kommer der også lidt lys ovenpå. Jeg kan også lidt de her lys. Så skal vi have skjult noget lys i dem her. Det tror jeg vi kan gøre her i hjørnerne måske. Hvad tænker I om det? Eller skal vi gøre det der? Lige skriv i kommentaren, om det skal være hjørnet her. Og det må I gerne gøre nu, fordi jeg vil gerne have lidt hjælp her. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvordan det ser ud. Skal det være hjørnet her, eller skal det være midten og midten herover? Jeg ved det ikke, måske. Eller bare midten og midten og midten og midten. Og så måske midten af det her, jeg ved det ikke. Skriv lige om, hvad I synes. Så får vi lige sat nogen næste gang. Mens vi lige går og lytter til det her dejlige musik, så kan vi lige få slået de her torches ned. Nå, det var ikke meningen. Meget intens musik. Vi skulle have sat en ting heroppe også. Sådan. Det ser da okay ud. Så kan vi få sat... Jeg tænker lidt på at sætte workbenches hele vejen rundt heroppe, men jeg ved sgu ikke rigtig, hvordan det vil få mig til at føle, når jeg har en. Fordi jeg tænker jo ikke så meget over det nogle gange, så får jeg aldrig brugt det og sådan noget, så jeg ved det ikke. Jeg får lige sat den her sang på igen. Den er utrolig god. Så håber I ikke bliver træt af den, fordi jeg kommer til at høre den en del. Det skal I nok regne med. Det er nok verdens bedste Minecraft-sang, må jeg sige. Ej, jeg ved ikke rigtig, hvordan de andre lyder. Jeg har ikke rigtig hørt dem, så... Men nu fik vi sat noget lys her på, og vi kan lige se her. 1, 2, 3, 4, 5. Vi prøver bare at sætte den der. Det blev 4 mellemrum, gør det ikke? 1, 2, 3. Ja, 3 mellemrum, men 4 efter, så. Det ser fint nok ud. 1, 2, 3. Du. Så skal vi have en mob farm herover ting. Sådan mob trap ting, hvad er det hedder. Jeg ved ikke. Fordi sat det der lys 1, 2, 3. Det skal sidde der. Sådan. Har vi nogle af de der house labs? Det har vi. Sæt dem ned her også. Også herover. Sådan, det ser meget bedre ud. Og musikken gør det hele meget bedre. Så fik vi også lidt mere af det ud. Vi kan egentlig godt gå ud nu. Åh, jeg får sådan en kuldegysning, når jeg ser sådan en creeper. Jeg hader, når ting springer i luften, når man har brugt så lang tid på det. Det er fedt nok, at vi kan høre musikken herude, tænker jeg lidt.
lidt urealistisk, at man kan høre det så godt. Det er sådan rimelig højt ved mig lige nu. Wow, så I det, hva'? Ja, det var lidt godt. Prøv lige at komme herover i ørkenen. Lidt mere åbent område, så vi ikke skal rende rundt mellem alle de her træer. Hvor vi kan blive creeper angrebet hele tiden. Se, vi rammer allerede meget bedre nu. Knockback mod et skelet er nok ikke lige det bedste, men vi er nødt til at få dem. Han rammer slet ikke, og det er rimelig godt. Har vi et skelet mere der? Jeg bruger mig ikke om, at jeg mister så meget liv lige nu. Jeg skal bare med at dør. Så går der musik igen. Og så stopper sangen. Hvad fanden er det for noget? Vi har ikke plads til noget der, kan jeg se. Hvad gør vi? Vi laver bare den ene derom, og så bruger vi det på det. Vi skader sgu ikke så mange ved at gøre det. Så planter vi nogle af de her seeds og smider resten ud. Sådan der. Åh, jeg troede lige, det var en creeper, man. Fuck, jeg blev bange. Ja, dit klamme form, man. Skal du dø? Dø. Jeg gider ikke have den tul, så det vil jeg bare ligge. Jeg tror, vi slutter episoden her, og så kigger vi lige her næste gang, hvad vi har fået ud af det mining dernede, jeg går i gang med efter episoden her. Så går jeg ned og miner lidt, og så lægger jeg tingene ned i kisten, så I kan se, hvor meget jeg har fået ud af det. Husk at like min video, hvis I synes, det var god, og skriv, hvis der er noget, jeg kan gøre bedre, skriv, hvis der er noget, jeg gjorde godt, og alt muligt andet, og subscribe, hvis I kan lide min video, så skal jeg nok sørge for at opdatere med det på jeres starttid, så jeg har sådan set ikke så meget andet at sige. Vi ses i næste episode, og...